Jeg hedder Sara, og jeg arbejder som social- og sundhedsassistent her i Hørsholm Hjemmepleje. Og jeg vil bare gerne fortælle jer, at jeg er rigtig stolt af mit arbejde. Jeg er glad for at kunne gøre en forskel i hverdagen hos en masse borgere, jeg kommer hos. Og jeg ved, at de sætter rigtig meget pris på min hjælp. Det er et arbejde, hvor man har mange bolde i luften på en gang. Og jeg synes, det er et rigtig anerkendt arbejde, og man skal være stolt af det. Så jeg vil gerne give alle mine kollegaer et klap på skulderen også for det helt fantastiske arbejde.